Danmark har stat og kirke været gift i 1000 år, men meget tyder på, at vi nu er på vej mod en historisk skilsmisse. Netop i dag har kirkeminister Manu Sareen på Christiansborg sat et større reformarbejde i gang i folkekirken, og flere iagttagere har hæftet sig ved, eller måske nået forhåbninger til, at det skal føre til lidt knas i det ellers gode ægteskabelige forhold mellem stat og kirke i Danmark. Og det er præcis det, vi skal debattere i dag. Velkommen til Tro om igen. Jeg synes, det er på tide, at vi ændrer grundloven, således at den danske folkekirke ikke har særstatus og forrang. Det er på tide, at vi ændrer og omskriver grundloven, så den passer til det samfund og den tidsalder, vi lever i. Ikke mindst så synes jeg, det er rigtig vigtigt, at vi ligestiller religionerne, så der ikke er nogen religioner, der bliver opfattet som en slags andenrangsreligioner. Og jeg forstår ikke helt, at du mener, at nogle religioner er andenrangs. Alle mennesker i Danmark har fuld frihed og lige rettigheder til at dyrke deres Gud, som de vil. Det kan godt være, at der kommer nogle revisioner eller omtolkninger af grundloven. Det tror jeg sådan set, du har ret i. Men jeg tror bare ikke, at en fuldstændig adskillelse af kirke og stat vil føre til den lighed, som du drømmer om. Morten Højsgaard er 38 år. Han har en Ph.D. i religionssociologi og er ansat som generalsekretær i det Danske Bibelselskab. Han er en aktiv samfundsdebattør og har skrevet en række bøger om danskernes forhold til religion. Morten Højsgaard er gift og har 3 børn. Sherin Khankan er 37 år, religionssociolog, samfundsdebattør og forfatter til en række bøger om islam. Hun er vokset op som datter af en finsk kristen mor og en syrisk muslimsk far. Selv er hun troende muslim. Sherin Khankan er gift og er mor til 4 børn. Sherin, allerede i dag, der er det sådan, at der er mindst 110 trossamfund uden for folkekirken, som har fået statens blå stempel med nogle skattefordele og for eksempel ret til at foretage egne vielser. Civilregistrering, altså når børn bliver født, det foregår ikke længere på kirkekontoret, men på en neutral hjemmeside. Og i dag, der har altså siddet en kreds af lærte og betydningsfulde mennesker på Christiansborg for at drøfte, hvordan kan man tilpasse og justere folkekirkens forhold, så de passer endnu bedre til en ny tid. Så jeg kunne tænke mig at spørge dig, hvad er det egentlig, der er så galt? Hvor store er problemerne? Stat og kirke i Danmark har eksisteret sammen i 1000 år, men er nu ved at forandre sig stille og roligt til en ny virkelighed. Hvor slemt er det? Jamen, jeg tror, det er vigtigt, det du siger, at vi er i gang med en forandring, og den proces er virkelig vital, hvis vi ønsker at leve op til at være et sekulært demokrati. Det er vigtigt, at vi ligestiller religionerne, og det vil være en konsekvens af, at vi adskiller stat fra kirke. Så længe vi ikke er afklaret omkring, hvorvidt vi ønsker at være en sekulær stat, så ender vi i nogle problemer. Vi ender i nogle paradokser, i nogle selvmodsigelser, og det synes jeg er problematisk. For eksempel, kristendomsundervisning i folkeskolen hævder at være kundskabsgivende. På samme tid, så kan forældre fritage deres børn. Det er et kæmpe paradoks, både for børnene, men også for samfundet, at vi ikke lærer om hinandens religioner. Det er også et paradoks, at kongen og dronningen skal tilhøre den lutherske evangeliske kristendom. Det er et paradoks i forhold til, at vi hævder at være et land, der hylder religionsfrihed. Ja, jeg ser ikke det paradoks på samme måde. Jeg lægger også mærke til, at du siger, inden vi er afklaret med, at vi bliver et sekulært demokrati. Jamen, det kan godt være, at du ikke er afklaret, eller du ønsker det i den retning. Jeg tror, folk er ganske afklaret. De fleste er ganske tilfredse med sådan, som situationen er. Man kan tilpasse, justere. Men hvorfor det der sekulære demokrati? Altså, det er måske noget, der svarer til Frankrig, Tyrkiet, USA, hvis jeg skulle sammenligne med noget. Og er det mere ønskeligt, at vi får det sådan? Altså, forsvinder alle de religiøse problemer, hvis vi får det, ligesom vi ser det i USA, Tyrkiet eller Frankrig? Nej, der er masser af problemer. Jeg tror, vi skal kigge på virkeligheden. I Danmark har muslimer det godt. Det har jøder og katolikker også. Der er en meget lille grad af det, man kunne kalde religionsforfølgelse eller diskrimination. Så hvorfor ikke kigge på virkeligheden? Vi har det godt i Danmark. Jeg tror, det er vigtigt, at man ikke bagatelliserer vigtigheden af, at vi ligestiller religionerne. Det er ligesom den sidste bastion. Vi har ligestillet kvinder med mænd. I USA og i andre lande har man ligestillet sorte med hvide. Vi mangler ligesom det sidste stykke her, at gå det sidste stykke vej. Altså det er jo også den opgave, Manu Sareen, vores ligestillingsminister og kirkeminister, er i gang med nu. Altså tage det første skridt mod at leve op til det her med at være et sekulært demokrati. Når jeg taler om sekularisering... Altså det er jeg faktisk ikke enig med dig i. Jeg skal lige tale færdig, Morten. Når jeg taler om sekularisering, så er Frankrig ikke mit ideal på nogen måder.
I Frankrig, der har man jo forsøgt at privatisere religionen, og jeg tror på, at religionen gerne må være i det offentlige rum, og jeg ønsker et samspil mellem religion og politik. Så jeg har en lidt anden definition af sekularisering, end man har det i Frankrig. Ja, og der tror jeg så, at din opfattelse af sekularisering ikke stemmer overens med sådan, som de fleste vil opfatte det efter min opfattelse. Men tilbage til det med Manu Sareen, og hvad han rent faktisk har haft gang i her på Christiansborg i dag. Nu kan vi jo ikke referere hele debatten, men i regeringsgrundlaget står der ganske klart, at den diskussion, der nu føres inden for rammerne af folkekirken, der har en særstatus allerede i grundloven. Det ønsker man ikke at ændre på. Man anerkender Danmark, som det nu engang er. Man ønsker så at række hånden ud og sige, kan vi ændre nogle ting, for eksempel folkekirkens økonomi, så det bliver lidt smartere. Det er fornuftigt og pragmatisk, men det er jo ikke den der kæmpe forandring, som du gerne vil have. Nej, og jeg håber, at det bliver en større forandring, det du skitserer her. Men jeg tror i hvert fald, det er vigtigt, at, som jeg sagde indledningsvis, at vi tolker grundloven ind i det samfund og ind i den tidsalder, vi lever i. Danmark er ikke sig selv, som da grundloven blev manifesteret i 1849. Vi lever i en multikulturel virkelighed. 1 million danskere er ikke medlem af folkekirken. Det er vi nødt til at tage højde for. Morten, i mange danskers bevidsthed, jamen så er Danmark et sekulært samfund. Men faktisk, hvis vi kigger på den praktiske virkelighed og på teksten, jamen så passer det ikke helt. Fordi hvis vi kigger på grundloven af 1849, 5. juni, i paragraf 4, den evangelisk-lutherske kirke er den danske folkekirke og understøttes som sådan af staten. Og da denne her paragraf blev vedtaget i 1849, der var der jo intet problematisk. Altså det var en helt objektiv, neutral beskrivelse af virkeligheden sådan, som den var, fordi 99% af den danske befolkning tilhørte den lutherske evangeliske tro og var medlem af folkekirken. Men i dag står vi over for en helt anden historisk-politisk virkelighed. Vi lever i et multikulturelt samfund, som jeg sagde tidligere, 1 million danskere står uden for folkekirken, så derfor mener jeg, at det er utrolig vigtigt at revidere netop den her paragraf 4, så den bliver tolket i overensstemmelse med det samfund, vi lever i. Og den paragraf 4, den blev jo gentaget i grundloven fra 1953, den seneste version, som vi har, som vist nok også er den, du står med der. Så det er jo ikke så gammelt. Altså, det er jo noget, der er blevet vedtaget igen og igen, og som der faktisk er en opbakning til. Også fordi der i grundloven er en paragraf 67, der siger, at enhver har ret til at forene sig i samfundet og dyrke Gud på præcis den måde, som stemmer med vedkommendes overbevisning. Det er jo meget vigtigt også at have med i den her sammenhæng. Men synes du ikke, Morten, at det er problematisk, at altså, da den blev vedtaget, der var det en anden historisk virkelighed. Der signalerede den ikke en kvalitativ ulighed mellem religionerne. Men i dag, hvor vi har i 2011 registreret 125 andre trossamfund end det lutherske evangeliske, er det så ikke lidt problematisk, at man ikke vil tage hensyn til det? Fordi da grundloven kom, jamen, der var den jo oprindeligt ikke et demokratisk projekt. De 5 F'er måtte ikke stemme. Fruentimmer, falenter, fjollede, fattige og folkehold. Så vi har jo revideret grundloven i takt med udviklingen. Hvordan kan det være, at vi er så bange for at pille ved denne her paragraf 4? Hvad tror du, det skyldes? Jamen, jeg ved ikke, om vi er bange for det. Der er også nogen, der bare er glade for det, og siger, jamen, vi har inviteret en masse gæster til Danmark, og det er fint, og det er skønt, men der er måske ikke nogen grund til, at de går rundt og hænger alle familiefotosen op på nye steder, eller siger, skal du ikke have en ny sofa her, den der grim, den du har. Måske er man glad for den gamle sofa, der står der, og den har tjent os vel, og været med til også at sikre en sammenhængskraft og en tolerance i samfundet. Og der tænker jeg på, så kan vi jo prøve det her af på befolkningen, og det er jo så pudsigt og så heldigt, at Danmarks Radio har fået et analyseinstitut, YouGov, til at spørge de her repræsentative 1002 danskere om følgende spørgsmål. Ifølge grundloven har folkekirken en særstatus i forhold til de øvrige trossamfund. Mener du, spørger YouGov så de her mennesker, at alle trossamfund i Danmark burde have samme status, altså hvor høj grad går man ind for en total ligestilling? Så svarer 23% ja, og 64% svarer nej, og resten ved så ikke. Og jeg tror, at de der 64% måske rammer meget godt med den opfattelse, jeg står og gør mig til talsmand for. Det fungerer meget godt. Vi er ikke nødvendigvis interesseret i, at alt bliver fuldstændig ligestillet, men derfor kan man da godt være åben og sige, ja, virkeligheden er en anden, så vi kan tilpasse, ligesom man har talt om på Christiansborg i dag. Altså jeg tror, altså som det altid er med undersøgelser, så er det jo ret afgørende, hvordan man stiller spørgsmålet. Og jeg tror, hvis man havde stillet et mere snævert, fokuseret spørgsmål, som hedder, går du ind for
at adskille stat og kirke, så tror jeg faktisk, at 50% ville have svaret ja tak. Ja, og der er det jo så heldigt, at den slags spørgsmål er allerede blevet stillet. Der er også blevet stillet spørgsmålet i andre undersøgelser, for sent som sidste år. Går du ind for, at folkekirken skal have en særstatus? Og så svarer 58% ja. Ikke? Så det er rigtigt, man kan stille spørgsmålet på mange forskellige måder. Men folk hører jo lige præcis det, der bliver spurgt om, og svarer præcis på det. Det gør de også, når de spørger, skal hetero- og homoseksuelle vis på lige fod? Så er der et stort flertal nu, der siger ja. Altså jeg giver ikke den der med, at man kunne omformulere det. Man forholder sig til virkeligheden. Folk svarer sådan på det her spørgsmål, og der er et flertal imod den totale ligestilling, som du taler for. En af dem, der i hvert fald heller ikke går ind for en adskillelse af kirke og stat, er biskop i Ribe Stift, Elisabeth Dons. Velkommen til programmet, Torum igen. Tak. Kan du prøve at forklare os, hvorfor du altså går ind for i debatten, at kirke og stat fortsat skal hænge sammen? Jeg gør det naturligvis, fordi jeg holder af folkekirken. Det skal ikke skjules her. Men jeg gør det også, fordi et hvert samfund, hver stat har brug for sådan en civil religion, der danner bredt ud, som kan være med til at sætte nogle normer, og som kan rumme andre også inden for det. Jeg vil sige, at sådan som folkekirken fungerer i dag, og har gjort det i mange år, så er den jo det mest offentlige, der findes. Alle mennesker kan komme der. Alle mennesker har også en mening om den. Og så er det jo altså også sådan, at vi har offentlige regnskaber, så man ved, hvad vi gør. Det synes jeg er vigtigt. Ja. Og jeg synes også, det er vigtigt, at hvis vi nu tænker på samfund, hvor man sådan har prøvet at være helt sekulære og sige, at vi skal slet ikke have noget med det religiøse at gøre, ja, så har vi godt nok nogle kedelige eksempler i historien forude. Det er nazisme, det er fascisme, det er kommunisme, det er Pol Pot, det er den kære leder. Mange steder, så har man altså ikke haft noget, der var selvstændigt ved siden af staten. Men når du nævner de her, hvad skal man sige, grimme ideologier, så kan man måske få, som ser indtrykket af, hende biskoppen, hun er sådan lidt bange. Altså er det fordi, du er nervøs for, at der skal ske noget andet, end det du kender, og det du er tryg ved, det du er vant til? Nej. Folkekirken er forandringsparat. Det har den været i de sidste 30 år. Der sker meget inden for folkekirken i dag. Men nej, jeg er ikke bange for forandringer, men jeg mener, at det er meget vigtigt at være historisk bevidst, kulturbevidst, at vi altså med folkekirken har en stor og væsentlig del af vores historie med, og at jeg kan ikke forestille mig velfærdsstaten dybest set uden folkekirken. Det vil sige, at vi får den første sociallov i 1892, og det gælder alle mennesker, også kvinder. Du var lige inde på det der. Det er helt fantastisk, at man i 1892, hvor vi ikke er blevet en industristat endnu, der får man en lov, hvor alle, der kommer i nød som enkelt individer, skal omfattes af det. Og det er bestemt et udtryk for, at vi i Danmark har haft den der gamle tradition om, at alle, der er krøbet igennem dåben, er lige. De er lige over for Gud. De er mennesker, der selv kan tage ansvar. Så derfor får vi altså den her brede forståelse af, at et hvert menneske... Undskyld, Elisabeth Dons. Nu griber jeg lige det her, du siger med, at det er vigtigt, at vi er os selv historisk bevidste. Hvordan forholder du dig til den nye historiske bevidsthed eller historiske udvikling, der har fundet sted i Danmark siden 1849? Fordi i dag er Danmark jo et multikulturelt samfund. Som vi har nævnt, er der 125 trossamfund uden for folkekirken. Er vi ikke nødt til at forholde os til det? Jo, det synes jeg også, vi gør. Jeg synes, vi endda er meget dygtige til at gøre det, fordi jeg er utrolig bevidst om, at der er en flertalsreligion, som er åben og rummelig, som også kan rumme, at vi altså har et mindretal, store mindretal, som også skal have deres frihed. Hvorfor ikke tage det sidste skridt og sige, nu skaber vi lighed? Fordi jeg tror, at det er kulturelt meget vigtigt, at vi har sådan en folkekirke, hvor vi alle sammen kan komme, når tsunamien kommer, som du også så i Norge med den norske kirke ved Breivik-affæren. Der er et sted, hvor vi kan komme ind, uanset hvem du og jeg er, og så kan vi få nogle ord med os på vejen. Og det er ikke ord,
der er nedladende over for andre religioner, men det er ord, der holder os alle sammen fast på, at vi er fælles om noget. I Sverige, Elisabeth Dons, der adskilte man jo stat og kirke allerede i år 2000.